sygdom. Det betyder enormt meget. Det har man faktisk vidst længe. Nu siger du så, at vi bliver højere og højere, som årene går. Er der sådan en øvre grænse for, når... Unge mænd ikke steget i 2 års fødselsdag. Kender vi det? 2. Ja, den er grov, men... For lille til Ich hätte gerne ein Öl, bitte. Ein Glas Öl? Ja. Sind Sie sicher? Ja. Det er bedre at Okay. være høj og stor. Ein Glas Öl? Was ist los? Es ist wohl. Öl? Nein, das ist Brühe. Nein. Das ist Brühe. Öl. Oh. Er möchte gerne ein Bier. Ah, 3 Bier. Drei Ein Bier. Bier. Ah. Ja, 3 Bier, ikke? Så var det The Beatles og Ein Back in Bier. the USSR. Dankeschön. Ja, 147.